Jeg hedder Rasmus Søndergaard. Jeg er 23 år. Og det her det er min ufortalte historie om misbrug, svigt og had. Jeg så vildt meget udlandscontent på mig. Eksempel sådan nogle som Kajsenat. Så jeg tænkte, okay, hvad kan man tage af deres elementer og også gøre det på dansk? Ja, tak! Altså, jeg tror, hvis man spørger mange derude, i hvert fald unge, hvem er de sejeste mennesker i verden, så er der nok mange, der vil sige rapper. Casey, hvem er din yndlingsstreamer? Og jeg vidste allerede i en alder af kun 9, at jeg skulle arbejde med underholdning. Mig og min mor lavede altid hjemmefilm på hendes gamle iPhone. Min far var desværre ikke med. Han ventede altid til vi var færdige, så det var hans tur til at lave film med mig. Jeg er klar til at kaste alt og fortælle dansk YouTubes største løgn. Johnny Gade er min far. Han plejede at slå mig med AirPods, jeg græder nu. Det dumme svin misbrugte mig. Ja.